Du er lige blevet sat i det mest sikre fængsel i hele verden, hvor det kun er meningen, de værste kriminelle skal være. Uheldigvis for dig har fængslet hyret Wilson til at holde vagt. Det her bliver ikke nemt. Lad os flygte! Okay, hvad siger, der er jumpscares og høje lyde, ikke også? Det kan godt være, at nogle af dem er Anders, men nogle af dem er også spillet, ikke også? Try hard mode. Ja, det tror jeg nok kommer til at ske. Allerede nu ser det en lille smule hyggeligt ud. Jeg siger, ham der, han ligner ikke en rigtig fængselsvagt. Det ligner en robot. Og hvis der er noget, der er værre end rigtig fængselsvagter, så er det selvfølgelig robotfængselsvagter, fordi... Ej, jeg tror... Lad os nu bare være ærlige. Jeg tror ikke, det bliver så svært. Normal recommended. Den kender ikke mig. Er du sikker på, at du vil prøve hard? Ja, det er faktisk. Alright. Der er ikke noget fængsel, der går på mig. Hallo? Hvor er min mad henne, ikke også? Når jeg er i fængsel, så skal I fodre mig. Så hvor er min mad henne? De holder altid øje. Pst, hvordan? Fordi det er spioner, det der. Det er Sody Kid og Dana oven i hinanden. Okay, der er gratis dåser med bønner herovre. Kan du huske dengang, vi stjal hele banken for deres bønner? Du skal ikke tage mine bønner, det er helt sikkert. Gå fuldstændig banjo. Nå, nå. Okay, vil jeg lige hænge for os der. Hvor sikkert et fængsel kan det være? Run. Hvor er mine bønner henne? Skal jeg løbe? Jeg kan ikke gøre andet løb. Okay, jeg ser det. What the crap? Den har alle de værste kriminelle henne. Oh god, jeg skulle have løbet. Jeg skulle have løbet. Oh crap. Hvad er det der? Nope. Nemt. Men inden vi sådan går rigtigt i gang med dagens video, så vil det være en kæmpe fornøjelse for mig, hvis du lige gik ned og trykkede på subscribe-knappen lige nedenunder. Den er der for det samme, ikke også? Den er der for at blive brugt. Hvis ikke den bliver brugt, så... dør der en mus ude på marken i en majtærsker. Hver gang du ikke trykker på like-knappen. Så tryk på like-knappen, red musene og få mig tættere på 200k. Yeah! Okay, der... Kan jeg købe en tank? Jeg kan købe godt 1000 Robux, det er måske lige overkant for en tank. Eftersom jeg tænker på tanken, kom herover. Hvad skal jeg få en tank over her? Det er fuldstændig udelukket. Jeg kan ikke engang selv komme over. Så kan der slet ikke få en tank over, altså. Sådan der. Ikke slip W og husk at hop. Godt. Det er hemmeligheden. Ikke slip W, husk at hop. Power. Godt. We need the power. Du trykker her. Bum. Så er der masser af tid til at hoppe. Har jeg det? Har jeg masser af tid? Vi har masser af tid. Masser af tid. Havde vi masser af tid? Vi havde masser af tid. Prøv at se. Den er ikke engang, disconnected nu. Okay. Jeg tror, vi havde uendelig med tid. Det vil bare sige, jeg tror ikke nogensinde, vi ikke ville gøre det. Men har I set det? Den hele nye Comkeen Dropper Hero t-shirt er ude, og det er ikke den eneste. Der er tre nye t-shirts på shoppen. Der er den her, og så er der en Comkeen t-shirt, og så er der en gaming t-shirt. Det her det er min personlige favorit, men jeg synes, de alle sammen er fede. Så jeg synes, du skal op ind og tjekke dem ud inde på Comkeen.dk. Altså efter den her video, gørs. Ikke lige nu. Hvad betyder reset? Reset pro... Vi skal det over på en eller anden måde. Okay, så jeg kan tage den her. Jeg føler ikke, jeg skal bruge andet den her stige. Altså, jeg kan ikke bare... Åh, det kan jeg ikke. Oh god. Oh god. Kan jeg sætte stigen ovenpå her? Ja, det kan jeg godt. Okay. Så hvis du lige lader mig om at gøre det her. Du føler ikke, du bidrager. Vi skal den her. Sådan der. Ja. Og den der. Yep. Kom væk. Kom væk med dig. Okay, nu går det helt galt der. Sådan der. Okay, det er ikke helt timet til rettelagt, vel? Hey! Er det ikke flot? Jeg bygger den der, det kommer over til at gå over i historien som how to klare den her op, ikke også? Hvis du slår det op på Google lige nu, eller Wikipedia, så vil der et billede af den der, ikke også? Og så vil der være skrevet en artikel om det, sådan man gør. Man ved bare, at man har made it, når man er på Wikipedia, altså. Wow! Kan ikke Google stylt? 1000? Okay, kun 9, men stadigvæk, det er mange. Reset strings? De bevæger sig. Okay, de bevæger sig bare ikke, når jeg gør det. Så vi ved ikke helt, hvad pointen var der. De har været så lang tid i fængsel. De har ikke fået mad på noget tidspunkt. De er blevet til skeletter. Det er derfor, vi skal ud herfra. Hashtag 48, 36, 33. Extremely dangerous. Det ligner sådan en celle for sindssyg. Altså, jeg brød mig ikke rigtig om at skulle herind. Chok, jeg fik, mand!
Skulle jeg herned? What the crap? Vi mistede den! Sådan det er. Sådan det er. Det er en labyrint, det her. Oh, jo, okay. Jeg ved ikke, om du ved, hvor vi skal hen, men jeg tænker mig at følge efter dig, så sagt. Skal vi i hvert fald... Vi skal nok den der vej. Altså, ja, du skal da gå efter den der pil der. Altid gå efter pilene. Altid gå efter pilene. Pilene ved, hvor vi skal hen, ikke også? Hvis der er noget, pilene ved, så er det, hvor vi skal hen. Pilene, let's go. Vi piler afsted. Kom nu. Ej, jeg føler lidt, vi løber. Og løber. Okay, vi har gjort det nu. Så glem alt efter godmorgen. Jeg vil fortælle den, vi var... Næ, den er væk nu. Fedt. Hvad er det her så? Okay, det er sådan en turbo en. Nemt. These legs are made for turbos. Og vi kan få den der ekstra turbo. Oj. Nemt. Sådan der, så skal vi bare ikke ramme de røde. Nemt. Og så har han gjort det. Giver det ikke en bonus, det der eller andet? Giver det ikke nogle klapsalver, gør det ikke? Det var flot, helt under dø. Wow, hvad er nu det her? Jeg forestiller mig, det her er sådan, det ser ud på indersiden af en hajs mund. Det er også bare rækker med tænder, der vil bide. Det er ikke noget problem, hvis vi bare går op over den, så har jeg jo ikke farlig, altså. Det er nogle store børnefælder, det der. Okay, ja, jamen okay. Kan vi ikke gå den her vej? Nej, det kan man heller ikke. Den kan man heller ikke gå den vej. Okay, vi skal bare lige lure den. Jeg tror, det er sådan den der. Nej, det var det ikke. Nej, ikke sådan den der. Kan vi bare op hele vejen? Nej, kan vi noget ikke. What? Det er fordi, den står på hard. Der kan tage aldrig nogensinde, der har gennemført den på hard. Sådan der. Vi bliver den første nogensinde til... okay. Sådan der. What? Jeg rør den ikke. Det er så håbløst der. Jeg tror, han der har lavet det spil. Han har aldrig prøvet selv at lave den her bane her. Sådan. Vi kan ikke fejle nu. Hva? Vi er tilbage igen. Nope. Nej, jeg føler ikke, vi skal den vej. Hvad er det her? Okay. Hej. Jeg rører ikke. Jeg gør ikke noget. Det kan godt være, at jeg rører den der. Okay, forsigtig. Gælder om at snige sig igennem. Like this. Like it this. Sådan der. Vend om. Har du set, hvad der er derinde? Så forestiller mig ikke, du ville vende om. Det var bare for sjov. Okay, mega sjovt. Du kan ikke. Jeg kan ikke. Noob. Hvad? Så kan jeg i hvert fald godt. Skal jeg overhovedet ikke beslutte over mig? Hvad er det her? Hvad er crap det her? Det er bare bjælker. Det virker ikke særlig solidt det her. Det må bare sige. Jeg ved ikke, hvem der bygger det her, men det virker ikke i orden. Altså, nemt nok at komme over sådan noget. Det virker bare som om... De kunne godt lige have tænkt lidt mere over, hvor de lægger de der bjælker. Det der, det er jo et H-jern, ikke også? Og hvor skal det være henne? Hvad bruger de det til? Nobody knows, man. Reset strings. Sådan. Strings reset. Okay, nej, det er fordi, de kan bevæge sig. Nogle gange kan de bevæge sig så meget, at folk ikke kan nå dem mere. Ikke et... Prøv at se, det der! Så kan jeg godt forstå, at de skal resettes. For den næste. Ikke for mig, vel? Så vi er nået til bane nummer 13. Der er en foran os, og så er der rigtig mange bag os. Men de kommer ikke til at hente os. Vi bliver de første til at flygte fra. Vi skal bare overhale ham der, Mr. Numbers Guy. Na-na-na-na. Hvor så hurtigt det går. Na-na-na-na. Hvor så hurtigt det der går, mand. Wow, hva? What the? Hvor dumt, altså. Nej, så løber vi. Løber. Ikke noget problem. Den kan ikke nå os her. Bum. Og så løber vi. Så gunner vi den. Kan vi nå en til? Ja, det kan vi ikke. Hvorfor dør jeg laserne, når den ikke dør laserne? Var nogen, der tænkte over det? Hashtag justice for come keen. Hva? Fordi hvis jeg skal dø af laserne, så skal den der også dø af laserne. Se det der. Svup. Nemt. Åh, hvor heldigt. Der lige var noget høg, man kunne lande i, hva? Hva? Det var da dejligt. For mig. Næsten som om nogen har planlagt det her, jo. Næsten som om nogen har åbnet døren til min celle. Okay, jeg tror lige, jeg fik noget i hovedet. For at lokke mig herud. Men hvorfor? Hvad er planen? Og hvor den kæmpe store edderkop, der lavede det her spindelvæv hen? Okay, den er kun på den ene side. Nå, fint nok. Her, men lad os lige spare på... Okay, fedt. Man har lige sparet på, hvad der skulle til for at bygge en bro. Fordi jeg vil bare påstå, at der ikke er tilstrækkeligt med brædder på den der bro. Okay, det var dumt. Sådan. Nu kan det ikke gå galt her. Sådan der. Hvad var det, den her? Eliminated 0 ud af 30. Der er bazookaen. Der er bazookaen, skutter. Oh yeah.
Ah, yeah. Oh. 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 Crap. Oh. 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 Oh, de everywhere. Ah! Ah! Too many. Okay, der er rimelig mange. Jeg ved ikke, om det er den rigtige strategi at kigge sådan den her vej. Føler bare, jeg kan ikke ramme lige så godt her, men jeg kan... skal I se bedre? Det er sådan, at vi skal gøre det, mand. Tag den. Okay, så rammer vi så 0 her. Jeg ser det. Okay. Nu er vi nået lige så lang tid. Lige så langt som før. Det her måde at gøre det på, mand. Måske. Jeg ved, man ikke gjorde det. Nu har jeg gjort det. For at lov til at beholde bazookaen. Jeg sagde, vi nok skulle komme før ham der, ikke også? Ses, mand. Mit tog. Mit... Hvad laver du? Mit tog? Du skal ikke med mit tog, vel? Jeg kommer aldrig til at klare den ham der. Vi hjælper ham? Hjælper det her? Hvad? Hjælper det her? Nå. Sagde, vi nok skulle vinde det her, mand. Start the train. Skal du med, fordi... Foot. Nå, det skulle han ikke. Det skulle han ikke. Ah, okay. Hvor er der mest sikkert at være henne i et tog, som er på vej ud over en bakke? Det er så spørgsmålet. Så er der bare en statue af mig. Hvor er det pænt af dem? På hard mode. Det er fordi, vi har gjort det på hard mode. Det vil sige, alle, der laver den her op endnu, de kommer til at se mig stå her og danse og spille smart, fordi vi gjorde det på hard mode. Men hvad han ikke ved er, at der står 3 bag ved mig, klar til at æde mig. Men vi flygtede fra fængslet. Kunne du godt lide videoen? Det giv, viste det ikke også. Vis det lige din kærlighed. Vær tryg på like-knappen lige nede under en kommentar. Godt for night, og så ses vi i den næste video.